Der er rigtig mange mennesker, der går rundt og har en tro, og som ikke kan klare sig uden en himmelsk støttepædagog. Men efter min definition, så er begrebet religion verdens største årsag til, at nogen bliver sur på nogen. Kan man blande folk med flere trosretninger? Ja, man kan. Problemet opstår først, når man vil blande dem i det samme land. Så jeg vil foreslå et lille kompromis. En trosretning, som vi alle kunne være enige i. Noget midt imellem vores, sådan lidt vattede, og så deres, som godt kunne være bare lidt mere pjattede. Drop det der med vores Gud kan banke jæger, så find en mellemting mellem vores og deres. Det er ikke for, at det er uheldigt mod folk med tuppen eller bets. For min skyld må de hænge ben med hovedet nedad i en trapez. Men hvis de lød være med at slagte dyr på deres altaner, rende og vikle konen ind i sorte laner, så kunne vi til gengæld fire lidt på det med næstekærlighed, og jo allerede har skåret kraftigt ned. Og med hensyn til profeter, holder lige en meter, så jeg prøver sådan set at kombinere den der fredelige hippie-type, der vil lagde den der krybe med ham den hissige, så vi pludselig ikke må tegne mere. Vi må også lave et lille kompromis, så vi kan være i det samme hæmmeri. De skal op til en masse jomfruer uden slør, vi vil have hunden med i himlen, når vi dør. Okay, det kan blive svært at lave et kompromis. Selv hvis man ligesom jeg er fuldkommen fordomsfri. Men hvis vi lige forestiller os, at vi brugte et par dage på at fjerne det, der skiller os, så er der ikke noget tilbage. Og vi har klaret alt det med det religiøse, og maden, tøjet, kulturen, plus det løse, så er der alligevel en lille forskel mellem os og dem. Den lille forskel, at de ikke kan sende os hjem.